Hej hej. Jeg er ved at lægge sidste hånd på et projekt for naturturisme, hvor jeg har været rundt i det sydfynske øhav. I dag der er jeg i Rødkøbing, og endnu en gang har været fuldstændig fantastisk. Og der er en lille lækker solnedgang her bag ved mig. Som sagt, så er projektet ved at være i hus. Jeg har været rundt i en 5-6 forskellige havne. Nu har jeg lige et par enkelte til gode, inden det er helt færdigt. Billederne de er til et arkiv, som der skal bruges til forskellige reklame, eller i forskellige reklameøjemeder til PR for det sydfynske øhav, og forhåbentlig nogle billeder, der kan bruges til at tiltrække en masse sejlefamilier, turister fra udlandet. Og billederne skal også bruges eller bliver også lagt i Visit Danmarks billedarkiv, så alle i sidste ende kan få gavn af billederne. Et mega fedt projekt, hvor jeg virkelig er kommet rundt og ude på de helt små øer hernede, og har virkelig, virkelig fået den her sydfynske charme ind under huden. Det kan varmt anbefales. Jeg tror, jeg vil køre hjem til ungerne, få benene op i sofaen, slappe lidt af, inden en ny dag truer. Kan I have det godt? Vi ses. Hej.